Halløj hjemme i stuerne, eller hvor du nu lige befinder dig henne. Mit navn det er fru Jensen, og jeg er simpelthen lærerstuderende, begynder på mit 4. år, og så er jeg færdiguddannet lærer lige pludselig. Og når man så læser til lærer, så er man jo ude i noget praktik, hvor man står for noget undervisning, og det har jeg jo selvfølgelig også gjort. Så ude i en af mine praktikker, så spurgte min vejleder mig så, du laver noget mega fed undervisning, men hvordan har du tænkt dig at holde den samme standard, når du begynder at være lærer? Og der er jo meget andet, der indgår i at være en lærer, ud over sådan at stå for undervisning og håndtere sociale situationer, der kan komme blandt eleverne. Så hvordan vil jeg lige holde en standard? Og det satte nogle tanker i gang hos mig. Fordi det er mega vigtigt for mig, at jeg laver noget fed undervisning, jeg er tilfreds med, og som jeg synes, jeg selv har lyst til at være modtager af. Så det fik mig faktisk til at lave den her YouTube-kanal, du nu befinder dig på. Så det er simpelthen det, kanalen den udspringer af. Ja, så den her, den skal simpelthen bruges som et bibliotek. Så det bliver simpelthen en hel masse skitser af nogle undervisningsidéer. Jeg kommer til at præsentere en bog, eller en bogserie, eller et eller andet, nogle tekster, som computerspil og alt sådan noget. Som ligesom er nogle idéer til, hvad for noget litteratur, hvad for nogle tekster, man kan bruge i en undervisning. Hvad for nogle er gode, hvad for nogle er måske knap så gode, eller hvad skal man lige passe på med. Og hvad kan man lave for noget undervisning ud fra det her. Ja, så det synes jeg bliver mega spændende. Jeg synes, det er ret genialt selv. Og det er derfor, jeg gør det. Og så har jeg så valgt også at gøre den offentlig, den her kanal, af den årsag, at jeg synes, det er et genialt sparringsrum. Både for mig selv, men også for andre. Jeg tænker, at vi er flere lærere, der har lyst til at lave noget fed undervisning, men hvor det måske også nogle gange kan være lidt svært, som min vejleder kunne fortælle mig, at være nytænkende, eller hvad man skal sige. Altså, der er så meget andet, der er i en lærerrolle, og så også tage sig tid til at sidde og læse Pride and Prejudice, eller et eller andet vildt, og finde på en hel masse fed undervisning med det. Ja, og så kan det nogle gange bare være nemmere måske at bruge Gyldendal, og det kan jeg godt forstå. Og der er også en hel masse fede ting inde på Gyldendal. Men der er også nogle ting, hvor man så kan sidde sådan og tænke, jamen hvad er ideen lige med det? Hvad er målet? Hvad er baggrund i didaktiske tankegange og sådan noget? Ja, så det er ligesom noget af det, jeg har fokus på min kanal her. Og præsentere noget litteratur. Fortælle lidt om, er det good or not? Og hvordan kan man lave noget undervisning? Altså simpelthen bare sidde og idégenerere nogle undervisningsidéer, som jeg tænker kan være en skitse, man kan bygge ovenpå, tilføje eller tage fra. Ja, og så ser man faktisk har lyst til at bruge materialet, om det er noget, der sådan på en eller anden måde resonerer med en selv, og det er undervisning, man har lyst til at lave. Ja, så det er lidt ideen. Og det er lidt det fede med, at det er en skitse. Den er ufærdig, så man kan helt selv gøre, som man har lyst til med det. Ja. Så mine forventninger med det her, det er faktisk, at hvis man har nogle idéer til nogle tekster, uanset hvad det nu er, så må man meget gerne skrive. Så er det jo også det her med at bruge det lidt som noget sparring eller idégenerering. Så hvis der er nogen af jer, der har nogle tekster, som I sådan har brugt i undervisningen, eller sådan noget, så kunne det også være fedt, hvis I ville skrive til mig omkring, hvad var det for en tekst? Hvad var læringssituationen, og hvad var nogle gode og dårlige erfaringer, man kunne tage med? Var der noget andet, man kunne ploppe oveni, eller sådan noget? Det kunne være mega spændende. Fordi jeg tænker også, det er en god måde ligesom at udnytte hinandens viden, og hjælpe hinanden med at blive bedre. Ja. Så det er ligesom målet med den her kanal. Ja. Fedt til jer, der gerne vil følge med. Og ja, ellers så tak for nu. Ja, hej hej.